Aquí ella. ¿No sigue? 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 ¿No Der fliegt der. Hvorfor? Nej, fint. Tag den her. Godt. Og fire kan komme. Skide godt. Ja. Fordi der er store hukum. Ja, de er lige døde. De er larme biler. Ja. Og se, så der kan gemme busser. Der gemme. Ja, ja. For hønte på, så rører det høje. Ja. Jeg har set dig på en udstilling. Det gør du med. Det der. Vi holder helt det her. Gør hjem. Det virker. Det virker. Ja. Jeg har problemer, det er nogle mennesker, der ringer på døren om natten. Så vil godt stille ud. Det gør ikke noget. Det er godt nok. Der er vigtigt at ringe op her op på formen. Det er virkelig godt. Hvis jeg stikker på samme blikket, så bestyrer jeg mig over. Ja. Ja. Det kan du gøre, som du har lyst til. Ja, ja. Der sker ikke noget ved det. Nej, nej. Hvad står brandlarm? Jeg kan høre brandlarm. Jeg har købt med brandlarm. Kan du høre? Kan du høre den? Du kan høre. Og den larmer så meget, så den vågner. Nej, det er... Du kan høre. Ja. Så her. Åh. Ja. Så sagde jeg den selv. Åh. Ja. Det er godt nok. Ja. Ja, jeg skal bare se den natur. Nå. Du går rundt og kigge. Ja. Kommer igen i morgen? Vi kommer også igen i morgen. Ja. Jeg er fri til 12. Ja. Jeg har bare lov til. Det er også klokken op. Har du set Dennis? Ja, så er det godt. Hvor er det ikke? Jeg ved ikke, han er nok gået. Har du lige øjeblikket? Ja. Nej, jeg er også sådan en. Det er et hospital, Sindsyn Hospital i Aarhus. Det skal de se på. Hej. Jeg bare sådan nogen. Har du set det? Prøv lige at se her, det ser pænt ud der. Det er en stor kaffel af kroppen. Kan du huske ham? Ham siger jeg. Ja. Ja. Op i staller og bavassur. Larm bavassur op i staller. Ja. Ej, ja. Thank you.
sidste. Ja, ja, tak. Jeg håber, at det næste år igen. Ja, det gør du vel. Ja. Det er godt. Godt at have faste kunder på din. Ja, ja. Jeg har fået job i aften til mig med Elvis Presti. Det er Elvis, de har. Ja. Det er god. Og Kaptan Jones. Det er super jo film. Det er lige noget. Ja. Det er god. Ja. Hvad er det der? En pilleboks. Det er stillebånd. Hvor du for eksempel lægger sygeplejersken i til hver dag. Ikke? Hun kan også lægge til morgen, middag og aften. Nå. Så lukker du på, du programmerer den, hvornår den skal. Ikke? Og så, ja, så går alarmen, hvor folk skal tage pillen. Så vender du den om for at tage dine piller, så holder alarmen. Nå, så godt. Det er sådan en, den er til. Nå ja, det er godt. Så dyrer. Ja, ja. Ja, så tænker jeg også det her. Det er et nødkaldanlæg, ikke? Ja, lige hør der. Det er sjovt, den her. Ja. Nej, nu. Ej, jeg kan ikke. Ingen gang. Nej, ikke nu. Hej! Det er min far, han lånt. Nu skal det bare smide. Tænk, smide nu. Nu er han nemlig ikke. Det er bare sjov, ikke? Jo. Det er det her lyd, der hører bare. Det er flot at høre fra. Ja. Tak for jer. Velbekomme. Kan du have det godt? Ja. Hvad siger du, der spiller højt nu? Ej, det er som at du kan skrue op og ned for at høre mig. Ja, det er det her. Så der. Hvordan tager foran den ene? Det er sådan en lille modtager, som sidder på her. Åh, ja. Og så sammen med den her. Ja. Det er nemlig rigtigt. Så man kan bruge det i undervisning og sådan noget til møde. Ja, men jeg har gennem ikke og lægge en præcis formand. Nå, okay. Ja. Så senere, så kan jeg høre den her. Ja. Jeg har jo en tæt sko. Ja, det er jo en god ting. Ja, ja. Godt. Hvem skal gå med billedet? Hvem skal gå med billedet? Hvem vil fornærme mig? Det er der vist ikke nogen, der vil. 3.560 er budt.
3600 lige ud af bud. 3650 kroner er bud. Har det ikke? 1650. Vi skal regne med, at overskuddet på det her går til et meget, meget fint formål med at støtte flygtninge fra Kosova. 3650 er bud. 3700 er bud. Så er jeg på uge. Ja, bu. Ja, bu. Ja. Ja. Hvor er Pia ude? Nu siger, hvad er det, som siger? Ja. Kom så, så taler. Kom nu. Ja, det går meget godt. Det var en god, dejlig fest og handicap 1999 med mange mennesker. Ja. Emmy var også her og alle sammen. Det var meget smagt godt. Jeg har fået noget godt at spise. Ja. Okay. Jeg har nu. Ja, hallo. Så har du. Ja,
Nå, ja. Jeg var opfølgelig også.